Elias! Elias! Ja. Oliver, ja. Kom fat i bolden. Godt, Elias er afsted. Læg op. Elias er der i. Ro på. Godt. Hallo. Malte, det er sådan, vi skal igennem. Det er rigtigt. Tackle. Frederik, videre. Godt, Elias. Hele tiden hold øje med ham. Ja. Frederik! Op! Elias, du skal holde... Jeps, afsted! Kom igen! Helt ned. Kom igen, Elias. Det er der, du skal være hver gang. Kig på ham, Elias. Op! Hep! Kommer ind på kaffen. Ja. Kommer ind på nøjen derovre. Gør det, Elias. Kom. Nej, det er simpelthen jeres straf. Elias, kom igen. Vi har rundt. Frederik, find det indad. Kom nu. Du kan sagtens finde det forbi. Godt, Malte! Frederik. Den vej igen. Så holder vi fast. Skal vi dække op, Frederik? Højde på. Elias. Op. Godt. Godt dækket op. Ro på. Rolig. Spil dig sikkert. Elias, spil bare. Det er godt løbet. Ordentlige afleveringer. Malte. Ro på. Ordentlige afleveringer. Op. Elias. Du må ikke. Er vi nu? Godt kørt, Malte! Op og takle op. Frederik, ikke kig. Kig på din mand. Frederik. Elias! Kig på ham. Har du slået dig? Elias kommer næste gang. Emil kommer næste gang. Dæk op. Kom og dæk. Elias, kom dæk op det sidste. Op! Malte, Frederik herover. Ryk en tag. Frederik, løb ind imellem 1 og 2. Den anden vej. Hop, Frederik, det er din. Op og... Hey, Malte, du skal længere frem nu, og så skal du have skudarm. Frederik, du har herovre. Han løber indenom. Hver gang. Og så udenom. Malte, længere frem, ud af frem. Spil bolden rundt. Kom nu, drenge. Spil den rundt. Frederik i løb. Videre. Ja! Hey,
skal ud. Kom nu, Frederik. Godt, Frederik. Fortsætte. Malte frem og rør. Frederik, klar, den kommer. Frederik. Kom igen. Kom igen, det er godt fanget. Kom igen. 2 minutter, gutter. Kom nu, 2 minutter. Jeg tror, det bliver en lille kamp. Det er en lille kamp. Jamen, jeg tror, Op! det bliver Godt! Bastian! Frem! Hold. Frederik! Frederik! Oliver, han har en rigtig. Kom nu, frem med bolden! Ro på! Malte og Frederik, samme aftale! Ro på! Oliver, ro på, det er vores! Hurtigt! Frederik og Malte, samme aftale! Frederik, ud på fløj! Wow! Ja, fremad! Frederik, vi skal have bolden! Giv den bolden! Frederik, fremad, vi skal fiske bolden! Frederik, fisk! Ja! Afsted! Ja, fremad! Nej, det var den ikke. Afsted! Nu skal vi Nej! Kom igen, Oliver!